Vi kører bare igen. Yes. Og hvad fanden er New Firm? Det er Nordens største lokalderby mellem Brøndby og FCK. Nordens største? Nej, der er ingen svenske lag med. Nej, men til gengæld har vi de største profiler. Og så kommer der masser af blågule farver. Ah, det låter skitbra. Hvornår spiller vi? Skide godt, den kunne jeg godt lide. Hvad siger du så? Ja. Hvad synes I selv? Ja, man kan føle, det går bedre. Ja. Jamen vi bliver bare ved så. Ja. Okay. Og hvad fanden... Og hvad fanden er New Firm? Det er Nordens største lokalderby mellem Brøndby og FCK. Nordens største? Nej, der er ingen svenske lag med. Nej, men til gengæld har vi de største profiler. Og så kommer der masser af blågule farver. Ah, det låter skitbra. Hvornår spiller vi? Det er super. Kasper, en hvor du er meget rolig lige nu. Er jeg for rolig? Ja, en lille smule. Du må sgu godt snakke lidt højere. Nå, okay, ja. Bare tale lidt mere igennem. Så tror jeg sgu vi er ved at være der. Okay. Okay. Og hvad fanden er New Firm? Det er Nordens største lokalderby mellem Brøndby og FCK. Nordens største? Nej, der er ingen svenske lag med. Nej, men til gengæld har vi de største profiler. Og så kommer der masser af blågule farver. Ah, det låter skitbra. Hvornår spiller vi? Ja, for fanden. Ja. Lad os bare tænke med. Ja. Hvad fanden er New Firm? Det er Nordens største lokalderby mellem Brøndby og FCK. Nordens største? Nej, der er ingen svenske lag med. Nej, men til gengæld har vi de største profiler. Og så kommer der masser af blågule farver. Ah, det låter skitbra. Hvornår spiller vi? Den der, det var skide godt det der. Den napper vi. Kom bare op igen, kan I finde mig? Ud. Det er godt.